Betydning for a og b i en lineær funktion. Vi har formlen for en lineær funktion, der hedder y er lige med a gange x plus b. A kaldes tællingsværdien. Den har betydning for, hvor meget y-værdien stiger per x-værdi. Hvis a-værdien er positiv, altså over 0, er det en voksende funktion. Og hvis a-værdien er negativ, altså under 0, er det en aftagende funktion. Hvis a er lige med 0, er grafen konstant. B kaldes skæringspunkt ved y-aksen, og det findes, når x-værdien er lige med 0, fordi at når vi ganger noget med 0, så giver det 0. Og i dette tilfælde kan vi derfor finde b. Her ses der et eksempel på, hvordan de tre grafer kan være. Den konstante graf er grøn her, og det kan ses ved, at den er lige, og det vil sige, at a er lige med 0. Den voksende graf er den blå her, og det kan ses ved, at den stiger, og her kan vi se, at a er over 0. Den røde er en aftagende graf, og det kan vi se på, at den aftager, og derfor kan vi også konkludere, at a er mindre end 0. For at finde a-værdien kan man bruge dette system at tage 1x ud, og derefter blive ved med at gå opad, indtil man rammer grafen igen. Så i dette tilfælde vil a-værdien være 2. I dette tilfælde går vi igen 1x ud, og derefter går vi nedad, indtil vi rammer grafen igen, hvilket vil sige, at x-værdien er minus 1. For at finde a skal vi bruge 2 punkter på en graf, og derfor putte en a lige foran. Formen for a er y2 minus y1 over x2 minus x1. Når vi så har a, kan vi finde b som udgangspunkt ved at sige b lige med y minus a gange x. Den formel har vi, hvis vi isolerer b i formen y er lige med a gange x plus b. Og for at give et eksempel på, hvordan man bruger disse former, har vi her en vilkårlig graf. Derefter har vi taget 2 punkter på grafen, og derfor har vi et a-stykke, der derfor hedder 6 minus 4 over 1 minus 0. Derfor kan vi sige, at a er lige med 2. Derefter vil vi finde b-værdien, og så siger vi, hvis vi igen tager et vilkårligt punkt, som vi også har brugt i a. I dette tilfælde er det så 6 minus 2 gange 1, og det er lige med 4. Derfor kan vi konkludere, at denne graf hedder y er lige med 2 gange x plus 4. En anden måde at finde deres værdier på, er at vi igen går her på grafen og siger, at x er lige med 0, derfor har den en skæring med y-aksen på 4, det vil sige, at b er lige med 4. Derefter går vi 1x ud, og derefter igen 2. Kan vi se, at vi skal 2 gange op, hvilket vil give en hændingsværdi på 2.